Silentia fremstiller hygiejnisk patientafskærmning. Firmaet er svensk og blev etableret i 89 i Falkenberg, Sverige. Og vi har til dato leveret mere end 100.000 foldeskærme på global plan. Kan man sige, vores produkter kan sammenfattes under vores Easy-koncept. Easy Clean for optimal hygiejne, det vil sige, at vi har et produkt med nogle plane flader, ingen skjulte steder, hvor man ikke kan komme til rengøringsmæssigt. Så de kan nemt indgå i hospitalets daglige rengøringsrutiner. Til med, kan man sige, kan vi på vores foldeskærme også demontere hjul, og de kan også rengøres. Easy Return er et koncept, hvor vores skærme er bygget op med et patenteret hængsel, der gør, at den husker, hvor den kommer fra. Det vil sige, at skærmen er lige nemt at folde ud og folde sammen med en hånd. Easy Click er, at systemet kan udvides, kan gå fra at være fastmonteret på en væg til at være mobilt. Easy Care er vores servicekoncept, hvor vi, afhængig af hvad aftale vi laver, kan gennemgå skærmene, sikre at de bliver anvendt rigtigt, give optimal patientsikkerhed og selvfølgelig optimal hygiejne. Anvendelsesmæssigt, hvis man kigger på rumtyper enestuer, kan de anvendes som indsynsbeskyttelse ved en dør. De kan anvendes til en mere fleksibel opdeling af rummet. Det kunne være, hvis man har behov for at have både patient og pårørende, eller i en præstation to patienter. I multirum, kan man sige, hvor der er mere end en patient, anvendes de mellem sengene til at sikre, kan man sige, patientens integritet. Vi har også systemer, hvor man kan opbygge med et fleksibelt med vores faste skærme, kan bygge et rum i rummet, enten permanent eller ikke permanent. Og kan man sige, det, der er vigtigt for os, det er egentlig at komme tidligt ind i projektet, så vi med vores 25 års erfaring kan bidrage til at finde den rigtige løsning for hospitalet.